Er vi kørende? Hej alle sammen, og velkommen tilbage til YouTube og til en ny video her på kanalen. Jeg står i dag med min pisse seje klient Mathilde. Okay. Nå, lad os bare lige starte med en lille opvarmer, også for lige at se, om den er indstillet ordentligt. Hun er atlet ved mig, men hun startede i sin tid på online-forløb med henblik på lifestyle vægttab. Så Mathilde, kan du ikke lige starte med at forklare lidt, hvem er du, og hvorfor startede du? Jeg hedder Mathilde, og jeg er 27, og jeg startede for snart halvandet års tid siden. Ja, lidt tror jeg. Det tænker jeg. Snart 2 år måske. Og der havde jeg haft nogle forskellige coaches, og jeg synes ikke, de var sådan vildt gode til lige mig. Det var ikke det rette med. Nej, lige præcis. Og så havde jeg faktisk kigget en del på Instagram, og der var en pige oppe i mit center, Mathilde, som går hos dig også, som jeg så og tænkte, kæft, hun ser bare skarp ud. Hvem fanden har hun som coach? Vi laver bare her crossover. Sørg for ikke at trække skulderbladene med tilbage, men tænk på, at det er albuer og hænder, du fører ud på hver sin side, ikke? Og det var også der, jeg fandt dig. Hvad gjorde, at du sådan faktisk tog springet fra bare tanken til handling? Jeg havde snakket med min kæreste Kim om det rigtig meget. Sådan, skal jeg ikke? Skal jeg gøre det? Sådan, gør det. Så sad jeg oppe i flyet på vej hjem fra en eller anden ferie. Lavede den der ansøgning til dig. Sådan, så! Kør 20 her til start med. Mathilde skal jo stille op til DFNA, som er Naturlig Bodybuilding i Bikini Fitness her i 2025. Men i sin tid startede du faktisk med henblik på et vægttab. Ja. Hvor meget nåede du at tabe, og hvor lang tid tog det? Måske plus 5 kilo henover til et halvt år. Ja. Jeg bryder lige ind her, fordi jeg vil sige tusind tak til alle jer, der har deltaget i min giveaway, min 1000 sub special. Vinderen er fundet. Stort tillykke til Anna. Men jeg har læst alle jeres kommentarer. Enormt inspirerende at læse omkring jeres historie og jeres why for at komme i gang. Så jeg har en anden præmie til jer. Smut hen og læs den personlige kommentar, jeg har skrevet til jer hver især. Og synes jeg bare, at vi skal komme tilbage til videoen. Og jeg tænker, vi skal i gang i dag med en overkropstræning, fordi noget af det, som der har været virkelig vigtigt under lifestyle-forløbet, det var det her med at få nogle gode rutiner ind, og særligt det her med at komme ind i en god rutine med træning, og faktisk træne noget, hvor man godt kunne lide det, og se og mærke nogle resultater. Og Mathilde, du er virkelig blevet stærk over de sidste par år, det er virkelig fedt både at se det der med, hvordan man udvikler sig styrkemæssigt, men hvordan det jo også bare bliver et resultat af, hvordan fysikken ændres. Helt vildt. Så i dag kommer I med på en overkropstræning, og så sådan lige bare, skal vi ikke bare gøre det? Lad os gøre det. Let's go! Der, lige præcis. Og ud her, hør dem ud af. Prøv at tænke på virkelig at gøre vægten tung, når du trækker den ud til siden. Det var godt, hva'? Ja, det kunne mærkes. Det er jo bagskulderen, vi starter med i dag, både fordi at det er noget af det, som vi særligt har fokus på dem, det er jo faktisk overkroppen. Ja. Fordi selvom at vi også, som altid, har fokus på understillet, booty osv., så er Mathilde en popo, der bare vokser derudad. Du skal ikke gøre så meget. Ej, vi træner jo ben 3 gange om ugen. Men det er særligt din overkrop, som der får lidt ekstra kærlighed. Ja. Så derfor starter vi faktisk med bagskulder, inden at vi går til ryg og skulder. Okay, men Mathilde. Velkommen til Tokyo. Tak. Kan du ikke prøve at beskrive lidt fra der, da du startede på online-forløbet? Hvad var det sværeste, da du gik i gang? Det var nok at finde teknikken i nogle af de øvelser, der skulle laves. Så træningsdelen var det sværeste? Det tror jeg. Ja. For jeg synes, jeg har altid haft rimelig godt styr på, hvad jeg gerne ville spise. Men jeg tror også bare, det var også mere mængderne der. Ja. Og så i de tidligere forløb har det altid været lidt større portioner, men så færre gange i løbet af en dag, hvor det passede måske ikke helt til mig. Jeg vil gerne have bare mange små måltider. Men noget af det, vi jo faktisk snakkede en del om i starten, det var, okay, hvad fungerer i din hverdag? Og der var det jo bare mega fedt, at du faktisk også havde noget erfaring fra tidligere forløb, for det her, det fungerede ikke så godt, det her, det fungerede mega godt. Præcis. Så du allerede var sporet ind på sådan, nå okay. Det var i hvert fald meget nemmere. Lige præcis. Og meget af det handler jo netop om rutiner, så det var det, vi startede ud med. Rutiner, rutiner, rutiner. Du supplerede faktisk også med PT, inden vi begyndte at have det fast. Lige en enkelt eller et par gange, for at gennemgå teknik og så videre. Ja. Vi tager 10 her, og så dropper jeg. Ja. Lige præcis. Godt, jeg dropper lige her, og så kører vi 10 med det samme. Hvordan havde Lenne det egentlig efter besøgelsen her? Var det okay? Jeg lagde ikke så meget mærke til, men jeg skulle direkte til bryllup. Så jeg nåede lige at klæde om herude, og så bare ud i kåret.
Hej venner, så er jeg klar. Du skulle faktisk bare komme i din placeringssko. Fuldstændig. I'm ready. Ja, det var lige før jeg overvejede bare at tage dem på frem for andre stiletter. Men det var sådan noget receptionsbryllup, så det gjorde ikke noget, man lige snede sig ind. Så det var... Nå, kom du på scenen? Ja, det gjorde jeg. Så meget vil Mathilde placeringsseminar komme simpelthen på scenen til sin egen kusinesbryllup. Ja. Det er meget så gerne, selvfølgelig. Og hold tension. 8. 9. Den op. 10. Nemlig ikke god momentum. Før den ud af. Nemlig. 8. 2 mere. Stille og roligt, stille og roligt. Og før den ud. Gør den tung, gør den tung, gør den tung. Nice. Kan du huske, da jeg satte dig i pendulen? Ja, det var det værste i mit liv. Vi skulle lave en lille test i pendulskorten, som vi jo har her i Copenhagen Gym, hvor at jeg vil vise, at hvad Mathilde føler er hårdt, ikke er i nærheden af, hvad hendes styrke faktisk kan. Jeg tror, du nåede at sige, at du ikke kunne mere 5 gange, ja. Og du endte med at tage vitterligt 12 reps ekstra fra første gang, du sagde, du ikke kunne mere. Det var en ret vild ud af kroppen oplevelse, hvis man kan sige det sådan. Ja. Hvordan har du kunne bruge det sådan i din egen træning? Jeg tænker på dig hver gang. Jeg laver bentræning. Sådan, kom nu videre i kampen, lille ven. Så det der med faktisk at mærke på egen krop, at man kan mere, og du så at kunne presse dig mere til din egen træninger. Præcis, Albuer frem. Yes. Når du går ned, så virkelig tænk fremad her. Ja, så bare en lige bevægelse. Og så pas på, at du ikke ligger på nakken. Så ikke nakken. Så der. Så læg ned på skulderen. Der, okay. Så når du sidder i den, hvis jeg lige viser dig, brystet højt, kører lige ned, presser lige op, så vi får den der vinkling på albuerne. Yep. Right? Modtaget. Jeg har ikke taget noget mere væk på dig. Op. Ja tak. 1. Luft ind. 2. Ja da. 3. Albuer frem. Op. Tak det der. 4. Nice. Op. Ja der. 1 til jeg har nu. Ikke tilbage med dem. Op. Pres. Pres. Ja. Og ned. Hvordan føles det? Det føles jo altid meget godt bagefter. Lige in the moment tænker man, jeg kan sgu ikke. Nej. Yes, det ved. Fortsæt. Sådan, man. Lad os køre her 12-15. Godt, så spænd godt op nu her, så lige ud, hvor vi har tension til skuldrene. Der, yes. Og vi kører. Man får varme bare på sådan en overkropsdag også. Jamen, det er dejligt. Det kan også noget. Du gerne ville tabe dig sådan? Jeg tror også, det kom af, at jeg så et billede af mig selv, hvor jeg bare, altså jeg synes ikke, jeg så lækker ud for mig selv. Det der med at gå nøgen forbi en i et spejlbillede, hvor jeg tænkte, nej, det ser sgu ikke så, det ser så ikke så nice ud. Men nu kan jeg ikke lade være med sådan, nej, der er sgu et spejl, hej med dig. Ej, hvor ser jeg dejlig ud. Vi kører her. Ja, lige præcis. Ja. Der er fucking god kontakt, kan du mærke det? Helt vildt. Og albu, træk, yes. Har du oplevet, hvor at du havde synes, det var en periode, hvor jeg føler ikke, jeg rykker mig, eller jeg har svært ved at komme afsted til træning? Det har mere været, når jeg har været syg. Prøv at se lidt. Okay, så skulle man lige tilbage i rutinen, så nu er vi klar igen. Men havde du svært ved at sådan ikke lade dig styre af vægten? Fordi du snakkede om, jeg tror, du tabte noget 6,6 kilo eller sådan noget lignende. Men helt seriøst, det så sindssygt ud. Ja. Altså, det lignede jo, at du havde tabt 10 plus kilo. Det var helt fordi vildt. At det der med også, at du har fået en rutine omkring træning, du har fået mere masse, og fedtprocenten var bare faldende. Helt vildt. Men var du påvirket af sådan tallet på vægt?
Nej, og det havde jeg egentlig også sagt til mig selv. Og gjorde det også rimelig klart for alle omkring mig. Sådan, okay, selvom jeg har tabt så meget, så er vægten altså bare et tal. Om den lige går op 400 gram den ene uge, det kan være, at jeg er kommet til at drikke, jeg ved ikke, hvor meget vand. Ekstra den her, eller lige ikke gået på toilettet, eller hvad ved jeg. Så det er, jeg har virkelig prøvet at tænke, det er ikke den, der skal styre, hvordan jeg har det. Altså, det er bare et tal. Altså, om jeg vejer 55, eller om jeg vejer 65. Ja. I og på sig, hvordan ser jeg ud og har det? Det ud, og hvordan har jeg det? Ja. Lige præcis. Ej, det er også sådan, det skal være, men det er jo netop noget, det, som der kan påvirke i mange tilfælde, fordi man måske har en tanke omkring det her med, jeg har et mål om vægttab, men hvorfor er vægten så måske stagnerende? Ja. Og så glemmer man det der med at se, okay, hvor startede og hvor er jeg i dag? Ikke? Men jeg kan godt huske, det har været frustrerende nogle gange, når det har været sådan, okay, nu skal vi lave et kort forløb, og så den ikke har rykket sig. Ja. Men så er det fordi, vi har haft en sindssygt hård bentræning dagen inden, for sådan, okay, så giver det måske mening, at den lige holder lidt ekstra. Men det tror jeg også, mange af de der ting, du siger nu, det er fordi, du faktisk har erfaret det i løbet af processen. Fordi det der, når man starter op og er i gang med det, så det er jo de ting, man bliver lige pludselig bevidst omkring. Ja. Som du virkelig bare kunne tage dig med videre i alle de der forskellige faser, vi har været i. Om det har været at pushe op i kalorier, et cut eller maintain. Ja. Jamen, det er også fordi, du har været virkelig god til at forklare, hver gang jeg har kommet med et eller andet. Bare et lille problem, eller hver gang jeg bare sådan, jeg forstår ikke det her. Jamen, det er på grund af det og det og det, og det helt normalt. Ej, det er jeg glad for. Så det skal du slet ikke tage så tungt. Nå, så er det jo allerede, så er vi allerede videre igen. Derudaf! Det her var, da vi startede på Lifestyle. Og så prøve at se. Men ej, lad os lige se en flex her. Ej, det er fandme vildt, hvad der er sket. Vi har rykket til posering, fordi at Mathilde har jo lavet et switch fra almindelig lifestyle vægttab til at du så skiftede til, jeg vil sgu gerne posere. Ja. Og jeg tænker, vi skal se på lidt på din backpost. Så hvis vi starter med bare, at du prøver at lave en lat spread. Bare drejning til højre. Bare drejning. Godt. Bare drejning til højre. Og en lille smule længere ned. Ja. Virkelig flotte side pose. Bare drejning til højre. Men kan du se, hvad du gør igen der? Det bliver mere sådan, du har lyst til tyrenakke. Ja. Så det der med at løfte brystet og åbne op sideposen der, så må det ikke blive, hvor du tænker sådan her. Der skal det være. Åbne mig op. Bum. Kvart drejning til højre. Yes, fjerne håret. Husk at tænke brystet højt. Bred dig ud, bred dig ud, bred dig ud. Så særligt også her. Vi ikke taber den tid. Ja, lige præcis. Numsen op. Boom. Hvad glæder du dig mest til? Nok bare hele processen, og så egentlig se, hvordan min tankegang bliver omkring det hele. Fordi nu har vi prøvet de der små mini-cuts. Ja, men du har virkelig også, altså det er også det, man virkelig kan tage ud for et cut jo. Netop det der med mindsetet omkring at have nogle faste rutiner omkring noget. Mm. Og det har du bare været mega god til. Så det er egentlig bare, man kan sige, det samme mindset, du skal have, men alt omkring sådan, selvfølgelig cardioen og maden, det bliver jo bare lidt mere ekstremt i forhold helt til sikkert. Det nu bliver en diæt, ikke? Jo, præcis. Men jeg er meget spændt. Så det, men det bliver så godt. Tak til jer, der så med derude. Hvor kan vi finde dig, Mathilde? På Instagram blandt andet. Instagram? Hvad hedder du? Jeg har også et åndssvagt navn, man ikke kan stave til. Mathilde _ Højen. Vi skriver det her. Ja, lad os gøre det. Ja, vi skriver det her. Det er meget nemmere. Gå ind og følg med i Mathildes rejse mod scenen 2025. Og ellers ses vi bare i næste video. Bye! Bye!